Nej, vent lige. Den er i gang. Prøv hvor du står indenunder. Skal jeg komme og hjælpe? Jeg står herindefra. Skal jeg ikke gøre det her mere? Vi går nemmere her. Så kan jeg sige, at vi tømmer blød på en måde. Jeg filmer stadigvæk. Så skal vi bare sige farvel.